till Pernille.
no, no. I don't need my phone today. Yeah.
Jeg ved ikke, om du lader mærke til, at jeg har sådan en samlet hernede i min klæde. Kunne du godt sammen? Jeg gør virkelig. Gør du? Jeg prøver. Okay. Så som om de er
billigt til dig. Ja.
alle mange æbler. Thank you.
Okay.